Hej, og velkommen til gastronomi med suppesteg og i. Mit navn er Palle Seidner, og i dag skal vi lave noget super lækkert. Vi skal lave fromage rouge. Hvad hed den, sagde du? Fromage rouge. Det er ikke så svært. Fromage rouge er en lille let dessert, som man laver på en simpel måde. Men så tager man nogle æggelommer, og så tager man noget æde, og så tager man noget sovemel, som man så pisker sammen til en som bliver bagt som en soufflé. Soufflé? Hvad siger du? Soufflé. Du er simpelthen nødt til at tale lidt tydeligere. Jeg kan simpelthen, det er umuligt at forstå, hvad du siger. Jeg spurgte, om det var soufflé, du sagde. Hvad fanden skulle jeg have sagt? Soufflé? Soufflé. Soufflé! Nu er det tid, at vi stiller om til Flemming Seversiv ude på gården og fortæller lidt om gode råvarer. Ja.